I det sydlige Danmark taler man en ganske særlig dialekt med nogle ganske særlige ord. Ord, der måske er truede og trænger til lidt kærlig opmærksomhed. Det får de i sønderjysk etymologi og andet ord. Det første ord er dønsk eller dønsk. Det kommer, som så mange andre sønderjyske ord, af plattysk og betyder stue. Sætningseksempel. Af familie se inde i et fint dønsk. Det andet ord er gaf. Det betyder hul. Det kommer af ordet gav. Sætningseksempel. Er der gaf i de punkt? De næste ord, vi skal have fat på, er tut bum. Det betyder en pose med slik. Tut kommer af det tyske ord tyte, mens bum kommer af bum. Sætningseksempel. Hvis du er heldig med fredag, så kan du få en tut bum. Det sidste ord er knivle. Det kommer af ordet kniben og betyder simpelthen kneben, småt eller smalt. Sætningseksempel. Det var knævle, at han nåede i bus. Det var old, møgn i boks.